Nu vil jeg tage dig med på en rundtur i vores udstillingshus på Mariesdal i Galten. Her har vi vognlyd, plads til cykler, skraldespande, postkasse, et lækkert redskabsrum med hylder. Og så har vi en fin overdækket indgang, hvor vi er i en hall. Og lige til højre er der et bryggers. Her fra hallen kan man bevæge sig ind i to børneværelser. Her har vi lavet et fodbolddrengeværelse. Og det andet er et teenage-pigeværelse med lidt graffiti på væggen. Fra hallen kommer man også ind i voksenafdelingen med lækkert walk-in. Og et badeværelse med niche og en lækker bænk. Lækker brusekabine med en muret hylde. Toilet med skjul til stjerne. Soveværelset er forberedt for sengelamper, så man ikke skal have ledninger. Hej. Så har vi også et badeværelse, som ligger tæt på børneværelserne. Og så har vi en niche til shampoo. Så kan man bevæge sig videre ind i køkkenalrummet. Hvor der er ekstra højt til loftet. Og en god murstensvæg, det er facadestenen, der går igen. Og her er en dobbelt skydedør, hvor man har mulighed for at gå ud på en lækker træterrasse. Så er der trappe op til første salen her. Herunder har vi lavet sådan en hyggeniche. Og køkkenet. Kan man få en fornemmelse af. Der er også to Velux-vinduer, der er på døren i smækket. Nu kommer man ovenpå i en stue. Sådan en ret stor stue. Rigtig hyggelig. Og herfra har man adgang til et stort multirum-kontor. Med god udsigt. Også Velux-vinduer herinde. Og heroppe fra stuen kan vi kigge ud over køkkenalrummet. Her er et virkelig lækkert vinduesparti. Så har vi integreret lyd. Godt samarbejde med HiFi-klubben. Har anskaffet os et Heos lydsystem, som er super enkelt og styre fra sin smartphone. Vi har også monteret gardiner på nogle af Velux-vinduerne. På den måde mulighed for solafskærmning. Og heroppe i den grå murstensvæg har vi et af vores egetræsmøbler, en wooden bench. Og planlagt udtag til tv. Internet i køkkenet. Vi har også udgang til terrassen herfra. Jeg lige prøve at komme med herud. Her har vi lavet træterrassen, der går over i belægningssten. Med sådan en krydderurte kasse. Og så har vi ellers en super lækker stor træterrasse her.